Ja. At man kan se, hvilken tegner en linje, som går op og går nedad. At det også går nedad i socialpsykologien. Socialpsykologien. Hey, nu må jeg kræft ned med det her stille. Det er ikke et fredagscafé, det her. Hallo, kom i gang. Vågn op. Vågn op. Det spørgsmål. Fordi i gamle dage, helt tilbage i stenalderen, der var det jo sådan, at dem, der bestemte, det var dem, der havde de største køller. Man kan drage en parallel til i dag, at dem, der bestemmer her på gymnasiet, det er jo 3. gear. Så er det 51. Adventure lives Tarzan. Yeah.
to my treehouse, to my party. Yes, I'll go if you carry me. Tarzan is handsome, full of surprise. He's really cute and his hair. Men lige er mennesker. Nu tegner jeg en særlig svigermin. For denne her tid. We'll be right back.